Som I kan se, gør de alting stort her i Tokyo i Japan. Det har vi her. Hvad er det? En onigiri i fedtmulestørrelse. Hvad er en onigiri? Det er en japansk riskugle. Tokyo, vi har en masse tokyo, vi skal se. Okay, Anders. Ej, undskyld. Hey, hvad er det for en bygning? Lad os se. Det er dojoen, hvor der udkæmpes sumo-kampe. Sumo? Hvad er det? Sumo er en gammel japansk sport. En slags brydning. Traditionelt er sumo-brydere kendt for deres store korpus og vægt. Samme her. Kom nu, Anders. Det kører det su. Det er tid. Det er Gyojin, dommeren. Kampen skal til at begynde. Det kører det su. I sumo har den første, der tvinger sin modstander ud af ringen, vundet. Wow! Den bryder virkelig smart og hurtig. Ja, da! Abonner for flere videoer og se med på Disney Junior for dine yndlingsserier.